Ja, hjertelig velkommen alle sammen til årsfest på Aarhus Universitet. Dejligt, at så mange har lyst til at være sammen med os i dag, og en særlig velkomst til vores nye, ikke helt nye, men næsten nye uddannelses- og forskningsminister, Anne Halsboe Jørgensen. Jeg så dig på færgen med dine to meget små børn, og ved du på vej til partikongres, og det var så den weekend. Vi er meget, meget glade for, at du har prioriteret at være her, og også vil sige ord til os senere. Og så håber vi jo, at det ikke er sidste gang, vi ser dig. Altså, vi kunne godt bruge at se den samme minister sådan bare mere end et enkelt år i træk. Det er så ikke helt ligegyldigt, hvad politik du har tænkt dig at føre, men alligevel hjertelig velkommen. Kender I det? Kender I fornemmelsen af, når pendulet begynder at svinge tilbage? Er det ikke som om, vi ser begyndelsen på et værdimæssigt opbrud? Fra mig, mig, mig og fokus på det kortsigtede afkast og målbare nytteværdi til noget, ja, noget andet. Er det ikke som om mennesker, ikke mindst mange unge mennesker, søger efter noget andet og mere, og i stigende grad tager afstand fra den overfladiske og stressende jagt på materielle goder? Er det ikke som om flere nok ser mulighederne i teknologien og digitaliseringen, men også i stigende grad stiller kritiske spørgsmål til, hvad de teknologiske fremskridt og hastigheder egentlig gør ved os, gør ved vores samfund, og i sidste ende også gør ved vores demokrati? Og måske også klimakrisen og bæredygtighedsudfordringerne understreger den her fornemmelse af, at vi trænger til igen at fokusere på andet end det materielle. Ligesom vi har brug for at kunne sætte vores egen eksistens ind i en større sammenhæng. Hvis jeg nu har ret i, at et paradigmeskift er på vej, så der igen bliver bud efter dem, der kan skabe perspektiv og give dybde og som modvægt til det overfladiske, og dem, som beskæftiger sig med de store spørgsmål om, hvem vi er, hvor vi kommer fra og hvad der egentlig er meningen med det hele, ja, så er der jo mere end nogensinde brug for stærke universiteter. Det er måske som om sektoren i kampen for år for år at få budgetterne til at balancere og kolonnerne til at stemme, måske ikke har haft ork nok til at se det store billede, end sige stille de store spørgsmål. Altså, der er jo ikke meget ånd over en fremdriftsreform. Jeg tror, vi alle sammen skal besinde os på betydningen af også det, der ikke kan måles og vejes. Og misforstå mig nu ikke. Det handler selvfølgelig ikke om, at universiteterne ikke skal drives effektivt. Det bestræber vi os på hver evig eneste dag. Men tænk, hvis der blev overskud til at skabe en klar arbejdsdeling. Hvem gør bedst hvad? Kunne vi måske også hurtigere nå frem til det excellente, hvis vi arbejdede mere sammen på tværs af faggrænser, ja, måske endda på tværs af institutioner? Var det måske tid at definere et par store mål? For eksempel et par spydspidsprojekter inden for, det kunne være inden for klima og bæredygtighed, men hvor vi ligesom puljede vores samfunds samlede kræfter. Hvor vi ligesom på den måde kunne bringe det danske samfund til nogle hurtigere, klogere og smartere løsninger på sådan, når vi altså nå frem til de ambitiøse mål, der er sat. Et sted at starte, det kunne jo være at give universiteterne en ramme, de kan regne med, mere end sådan et enkelt finansår frem i tiden. Det er jo den slags, man kan som minister, hvis man ikke kun er sådan visiting fellow et enkelt semester eller to. Da jeg begyndte på universitetet, i universitetsmarxismens storhedstid, der lød parolen, at man skulle forske for folket, ikke for profitten. Og 20 år efter, der skulle vi så fra forskning til fakturer, med andre ord, pendulet svingede på 20 år, sådan fra den ene yderlighed til den anden. I nogle år har der så nu været berettiget fokus på, at vi i Danmark havde brug for flere naturvidenskabelige kandidater. Flere ingeniører, flere, der
uddanner sig inden for områder, hvor det umiddelbart er til at få øje på erhvervslivets og jobmarkedets behov. Fint nok. Og AU leverer på efterspørgselen, blandt andet med ingeniørsatsningen og IT-satsningen. Og vi bruger i disse år rigtig mange kræfter på at være dygtigere til at række ud til det omgivende samfund og også række ud til erhvervslivet og andre aftagere. Det er alt sammen vigtigt. Vældig vigtigt faktisk. Men måske er det også tid at sætte mere fokus på, hvad universiteterne også er leveringsdygtige i. Ånd, for eksempel. Dannelse. Men et er at frembringe viden. Noget andet er at bringe viden i spil. Jeg sad for nylig på et andet universitet med nogle professorer, der forsker i forskellige aspekter af klima og omstilling. Og de erkendte meget åbent, at de intet ved om de politiske processer. De har en masse viden, som kunne give et bedre beslutningsgrundlag, vel at mærke, hvis de, der træffer beslutningerne, kendte til den viden. Men det gør de bare ikke. Hvordan sikrer man det? At viden er publiceret i et fint tidsskrift, det tæller i de internationale rankings, og det er jo super godt. Men det giver jo ikke nødvendigvis impact samfundsmæssigt. Så hvordan bliver vi dygtigere til at bringe viden i spil? Skal der må være et mellemled, der kan oversætte forskningen, når man kan se, at samfundet eller erhvervslivet kunne have brug for input, der findes på forskningens hylder, eller ja, altså tit så ved beslutningstagerne jo ikke, hvad de ikke ved. Nogen vil mene, det er rigtig tit, men det gælder jo for os alle sammen. Vi ved ikke, hvad vi ikke ved. Men der skal jo to til vidensudveksling. En modtager og en afsender. Hvordan får vi givet det prioritet? Hvordan får vi gjort det meriterende, uden at det ender med pop og uholdbare stramninger? På bestyrelsens årlige strategiseminar i juni, der drøftede vi netop det her spørgsmål. Vi drøftede, hvordan Aarhus Universitet kunne gøre sit bidrag til samfundet mere synligt. Og ja, okay, jeg skal da lige love for, at vi har været synlige på det seneste. Det var så ikke lige helt på den måde, vi havde tænkt. Og lad mig bare sige det højt og tydeligt. Som bestyrelsesformand vil jeg gerne kvittere for universitetsledelsens resolute håndtering af den såkaldte kødsag. Det er aldrig sjovt at måtte drage alvorlige konsekvenser i fuld offentlighed, men universitetsledelsen havde ikke andet valg. For sagen er alvorlig, fordi forskningsfriheden, universitetets integritet og troværdighed, forskningsfriheden, det er det dyrebareste, vi har. Og det er sådan set det, der i sidste ende adskiller os fra et konsulenthus. Og ja, jeg ved godt, at nogen er bange for, at der i stigende grad kommer private penge ind på universiteterne. Men det bør altså ikke i sig selv være et problem. Ligesom hver eneste forsker på universitetet skal kende grænsen, så skal vores samarbejdspartner også både kende og respektere den. Nej, problemet opstår, hvis balancen skrider. Det er jo super, at for eksempel fondene støtter og støtter markant, og stor tak for det. Men det dur ikke, hvis penge fra fonde, fra EU, fra erhvervslivet bruges som undskyldning for at skære ned på de offentlige bevillinger til forskningen. Fordi så risikerer balancen at tippe, og så bliver det jo i øvrigt også et nulsumsspil, frem for noget, der samlet skulle gøre os klogere og dygtigere. I den forbindelse vil jeg gerne benytte lejligheden til at kvittere for, at regeringen har aflyst konkurrenceudsættelsen af myndighedsbetjeningen. Ikke fordi vi ikke tåler konkurrence, men fordi forskning, solid forskning, tager tid. Dataserier tager tid. Viden, der går dybere, når man ikke med korte budgethorisonter. Og man skal også kunne fremkomme med besværlig viden, uden frygt for, at opgaven forsvinder i morgen. På Aarhus Universitet, der bidrager vi gerne til at løse samfundets udfordringer. Som nævnt gælder det i høj grad også klimaudfordringerne og opgaven med at leve op til verdensmålene.
Ja, man kan jo simpelthen ikke løse disse enorme og komplekse udfordringer uden forskernes aktive bidrag. Men når vi på AU i år har sat et stort arbejde i gang, der har inddraget utrolig mange mennesker på universitetet for at få formuleret en markant bæredygtighedsstrategi, så handler det også om, hvordan vi selv indretter os som universitet. Vores største bidrag sker naturligvis gennem vores forskning og den viden og de løsninger, at vi kan stille til rådighed. Det er der ikke tvivl om. Men hvordan gør vi vores egen daglige praksis klimavenlig? Hvordan bruger vi for eksempel energi og ressourcer? Hvordan transporterer vi os? Og skal læseplanerne justeres, så man ikke kan blive kandidat fra Aarhus Universitet uden et vist niveau af grøn dannelse? For mig at se hører en vis fundamental viden om bæredygtighed og klima simpelthen med til at være et dannet menneske i det 21. århundrede, og må således også være en del af et moderne universitets DNA. Som det fremgår, det er der rigtig meget, der er. Universitetet er en levende og dynamisk organisme, uden hvilken det danske samfund ville være fattigere. Fællesskabet har rigtig meget gavn af det, der foregår her. Og jeg kan i hvert fald sige, at vi vil til stadighed gøre, hvad vi kan, for at gøre dette positive bidrag endnu større og endnu mere synligt. Og det er jeg sikker på også vil være tydeligt, når den næste taler nu taler, og det er Brian Bech Nielsen. Endnu en gang hjertelig velkommen alle sammen.